er for vildt. Jeg vidste slet ikke, at min krop kunne gøre det her. Nogle gange kan man bare blive så sur på sig selv. Louises udfordring er, at hun kommer fra en standard latin-baggrund, og det giver jo et meget bestemt bevægelsesmønster, som sidder meget dybt i kroppen, og som ikke nødvendigvis er nemt at arbejde med, når man så skal bevæge sig på nye og anderledes måder. Jeg kunne springe gymnastik, og så er jeg egentlig ikke sådan dans. Jeg vil godt blive professionel danser. Victor kommer fra en gymnastikverden, hvor der er rigtig mange klare linjer omkring, hvad gymnastik er. Hvor dansen, der er en stor paraply af forskellige stilarter. Jeg går her på efterskolen, fordi jeg elsker at danse, og engang kunne jeg godt tænke mig at tage til New York og danse. Sigrid, hun har danset på et hobbyniveau, og hendes udfordring det er at finde ud af, hvordan man kommer op og danser på et professionelt niveau. Her på skolen laver vi en række forestillinger med forskelligt udtryk, hvor det er vigtigt, at eleverne øver sig. I foråret laver vi en stor fælles forestilling, hvor eleverne får mulighed for at vise alt det, de har lært i løbet af året. Jeg har danset i New York, og med min erfaring der kan jeg se, at Sigrid hun har faktisk det, der skal til for at nå rigtig langt og gøre sig som professionel danser. Men vil hun? Jeg ser helt klart Victor i et eller andet hip-hop-kompagni eller som streetdancer. Måske en mixet gruppe med både drenge og piger, men hvor han virkelig giver den gas. Det kunne han sagtens. Louise holder ikke op, før arbejdet er løst. Og set med mine øjne, efter at have danset i London og i Holland, så vil jeg sige, at den her ukuelighed, det er det, der skal til for at klare sig i en danseverden. Så jeg er helt sikker på, at hun kommer til at nå langt.